Tjek, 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 tjek. Folkevogn, de har tjek på det med GTI-logoerne. Men et logo gør ikke en GTI. Den handler også om motoren. Og motoren er en af de helt store tilløbsstykker på lige præcis Polo GTI. Det er en 2-liters motor, den har 200 hestekræfter, og så har den også 320 Nm. Det lyder måske lidt teknisk, men det betyder, at den trækker rigtig godt fra bunden af, og der er også masser af træk op i toppen. Så den går 0-100 på under 7 sekunder, og det er med automatgear, så man skal nærmest ikke gøre andet end bare at trykke speederen i bund. Og det skal man så ikke gøre for ofte, fordi at den kører faktisk relativt hurtigt, når man er ude på landevejene. Affedringen er faktisk rimelig fast her på Polo GTI. Men det skal den også være, for du skal vide, hvor det er, du har bilen, når du kører stærkt. Og det gør du i Poloen. Det er en bil, hvor det er, du har en god fornemmelse i rattet. Altså, det er sådan en rigtig indstyringsbil. Men det er ikke en bil, der på klassisk GTI-manér ligger med en løs bagende. Så dem, der søger en 80'er-romantisk GTI-model, de skal gå et andet sted hen. Der kan de ikke få den form for køreglæde i en Polo. Men de fleste mennesker vil sætte utrolig stor pris på den anvendelighed, der er i hverdagen, samtidig med, at de har den dejlige motor. For det er ikke kun motoren og automatgearet, som fungerer rigtig godt i hverdagen. Heromme på bagsædet, der er der faktisk rigtig god plads. Så det er faktisk en familiebil for fire. Og der er lige så meget plads, som hvis du har købt en Golf for bare 10 år siden. Alligevel er det heromme på forsædet, at man virkelig kommer i GTI-stødet. Det er med hænderne på rattet. Det er køreturen, som der ligesom får tændt op for safterne en. Og så er der bare ret mange fede detaljer i kabinen også. For selvom vi måske gør lidt grin med de mange GTI-logoer, som ikke gør en GTI i sig selv, så når man går ud og lægger ca. 300.000 kr. For en bil, så vil man gerne have lidt luksus med. Så her der kan du få adaptiv fartpilot, standard, du har en stor 8-tommer skærm, det fungerer super godt, og automatgear med 6 trin, det fungerer også helt eksemplarisk. Man kan senere vælge den med manuel gearskifter, hvis man er lidt mere hardcore, og spare 15.000, men jeg vil sige, de fleste vil nok tage automatgear og så glæde sig over det til hverdagen. Der er også nogle lækre detaljer i bilen, som de her sæder, jeg sidder i. De sidder meget tæt. Man kan ikke justere dem i længden, men de holder rigtig godt på kroppen. Og så har de også de her smarte karotern på sæderne, som giver bilen det ekstra i forhold til at vælge en almindelig Polo. Jeg synes også, en ting, jeg godt vil fremhæve, det er muligheden for, at man kan ændre farve på det her instrumentpanel. Det kan man også gøre på andre udgaver af Polo. Og der er bare meget få, der gør det, og så ender de med at have den her sorte, triste kabine. Men herinde der er der glæde og passion, og det kommer frem i alle de røde syninger og røde farver på bilen. Og ikke mindst det her helt vildt fede læderret. Hernede under bagagerumsbunden, der finder man et lille reservehjul. Og det er noget mindre end de 18-tommer optionfælge, der sidder på bilen her. Ikke lige så smart at kigge på, men det sjæler også rigtig meget plads i bunden af bagagerummet. Og der, hvis man vil have det maksimale plads ud af den her bil, så skal man vælge at få den med et lappekit i stedet for. Så har man mulighed for at have den her bagagerumsbund både i top, som den er nu, eller lidt længere ned, når man skal ud på langtur. GTI-logoet, det er lavt, det er hurtigt, og der er masser af passion i den her folkevogn. Fordi folkevogn laver normalt nogle virkelig indsigende og ligegyldige biler, synes mange. Men den her, det er en bil, der taler til dem, der også vælger bil med hjerte. Den er måske ikke den mest aggressive GTI, der findes, eller er nogensinde blevet bygget. Til gengæld vil den i 99% af tiden være den perfekte GTI. Og så koster den 278.000 kr. Og så skal du have lidt ekstra udstyr, du skal have noget klimaanlæg og sådan nogle ting. Men for 300.000 kr. Så får du en bil, der er mega fed og byder på masser af passion og tonsvis af køreglæde.